Der er nok fanget ind over 4, så er det ikke? Ja. Det er sgu da en støring. Det er en støring. Det er sgu en støring, ja. Ej, den vil vi heller lige få sat ud af eller helvede for. Jeg har ikke engang sagt, du har en skævbider her, så kan du ikke fat i. Jeg klipper bare krogen. Men det skal jeg altså ikke bruge den der. Ja, lidt stille ud med den igen. Jeg skal nok komme så.